Hej alle sammen. Mange af jer kender mig ikke, hvis den her den bliver delt. Nogle af jer gør. Men som sagt, resten gør ikke. Mit navn er Foski, og jeg så, at Brian... Og oh, sorry, det er så mørkt. Jeg ved ikke, det spiller sig helt ud. Prøv at sætte lys på, og så ser det bare... Og så er det bare hvidt. Så nu tænkte jeg... Hul i det. Vi gør det sådan her. Jeg har set Fistens video, og jeg har set Brians video. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har været på hovedforløb i Roskilde i dag, og det har jeg har brugt 4 timer i alt i togbus. Ja. Men jeg så, så lige Fistens video her. Det var en halv time eller sådan noget, men det føltes ikke som en halv time. Og jeg har set Brians video på de der 12-13 minutter. Og nu vil jeg også selv noget. Jeg prøver at gøre det lidt kortere, fordi folk har nok ikke ud at se så længe på mig, fordi jeg ikke er en af de big boys. Og jeg tænkte bare, at jeg måske var meget godt udgangspunkt som en af de sådan lidt mindre, som snakker nogle gange med de lidt større. Det er hent et par gange, rundt til at kigge ned. I'm sorry, det er fucking svært ikke at kigge ned for at tjekke, at... Jeg ved det ikke. Men jeg har snakket nogle gange med de store. Jeg har både snakket med Fisken og med Slow, og så snakker jeg snakket rigtig meget med Soda, men så blev jeg meget inaktiv, og nu er jeg så gået i gang igen. Og vi har været rimelig godt aktiv. Men han snakkede lidt om det der med viewerbase og hjælpe hinanden. Og jeg synes, det er rigtig fint, at man skal hjælpe hinanden. Problemet er bare, at det irriterende sådan noget. Alt det? Undskyld. Jeg skal være seriøs, og det er ret svært lige nu. Men jeg prøver. Men pointen er, at hjælpe hinanden er skam rigtig fint. Problemet ligger nok bare i, at os mindre som mig, som ligger på sådan en okay størrelse på de der 300, jeg er lige rundt 360 i dag, lad mig til at komme hjem. Det var nice. Der er der nummer 350. Du er rimelig vild. One love. Men ej, det ødelagde jeg lige for mig selv. Nu kan jeg slet ikke huske, hvad jeg skulle sige. Kender I det? Det er fucking irriterende. Nå, men... ja, det er det med viewerbase, selvfølgelig. Altså, jeg har ikke lige så mange, der ser mine videoer. Så derfor så... Kan jeg max hjælpe dem, der har måske, der er langt ned, der er længere ned, altså, når de har de der 150, så er der ikke meget, jeg kan gøre for dem, men når de ligger ned og har måske 10 eller sådan noget, så kan jeg godt gøre noget for dem, men alt deroppe af, så bliver det sværere, derfor så vores, hvad kan man sige, gruppe, vi kan tage fat i og ligesom molde til noget større, den er ret begrænset, den er ikke lige så bred som jeres, den er ikke lige så, så populated, vil jeg sige først. Men så sagde jeg bred i stedet for, fordi jeg retarderede op. Lige inden vi går videre, prøv lige at tjekke min kop her. May the web be with you. Og som om det ikke er nok, ikke? Personlig kop. Hvor min navn står på, men tilbage til det andet. Det er, vi har ikke den der... Vi har ikke det der størrelsesforhold, der gør, vi kan flow i folk og bare sige... Alright, motherfucker. Det kan vi ikke, selvom vi gerne vil. Jeg vil rigtig gerne kunne være sådan en, der bare gik hen og sagde, dig, I skal lige med. Fordi nu skal I vokse. Nu skal I fucking vokse. Jeg prøvede ikke selv at være stor, men jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne gøre sådan, så andre blev store. Det var nice. Det var fedt. Det var sygt at være ham, der hjælper folk. Men det er ikke størrelse kapacitet til at kunne gøre, så det gør jeg ikke. Sorry. Jeg deler folks ting, hvis det er noget, jeg synes om. Jeg er aktiv til at like. Enten en masse fis ind på YouTube, fordi jeg håber på, at du måske også kan give dem et skub. Jeg har ikke noget måde at nævne folk i videoerne, no matter size. Om det er 100.000 HGX, eller om det er 0. Hvis man har haft en kontakt med mig, det kan være en på stream, I har skrevet noget sjovt, jeg har grinet af. Eller jeg har skrevet en grin og en kommentar, så highlighter jeg den og siger det højt. Fordi at så... Hvis jeg ender at finde det interessant, så vil jeg gerne dele det. Fordi jeg godt kan lide at dele det, jeg siger. Det lyder mærkeligt at sige. Fordi det... Jeg kan godt lide at dele mine meninger. Så hvis der er en, der kommer med noget fedt input, så deler jeg det gerne. Hvis der er nogen, der deler noget med mig, og siger, prøv lige... Det kunne man jo også prøve. Prøv lige at tjekke ham her, for eksempel. Det kunne jeg gøre. Der har jeg også gjort et par gange. Det er så desværre bare ikke blevet helt så stort. Det er ikke eskaleret. Det har ikke været den der snowball-effekt, hvor den er blevet større. Men jeg kan også op ligesom Fisken i likes, og i kommentarer, og i subscribers, fordi... Det er ligesom det, der laver kanalen-agtigt, altså... Ja. Det er det, der
det der udgør, det er det der er et fundament for en sikker kanal. Det er en fast fanbase, en fast fanbase, viewerbase og subscriberbase, og at den er steady og calm, og der er styr på situationen. Det er det, der gør, at den står. Det er ikke altid selve YouTuberen. Folk skal ligesom opdage ham, før der sker noget. Og jeg er ikke blevet opdaget endnu. Måske bliver jeg ikke opdaget. Måske skal jeg ikke være opdaget. Måske skal jeg bare forblive i den her faggot, der sidder og tror, han er noget. Ja. Der er lige der. Række 14. Jeg er virkelig dårlig til at holde mig på emnet. I'm so sorry. Jeg gør mit ypperste her. I aner ikke, hvor min brain bare... Bare kører i gear. Det er helt vildt. Men jeg prøver at gøre det så godt som muligt. Jeg skal også i bad snart. Jeg har lidt travlt sådan. Vi kan godt nå det. Vi kan godt nå det, fordi jeg har masser af tid. Masser af tid. Easy. Easy peasy, man. I'm just chilled out, relaxed, motherfucker. Does what it will fucking likes. Jeg kan godt lide engelsk. Jeg har ikke tænkt mig at gå over til engelsk, fordi jeg kan godt lide dansk community. Så der bliver, ja. Jeg kan godt lide engelsk, og jeg kan godt lide at inkludere det i mine danske sætninger, sådan lidt Sydney-agtigt, uden at sige sådan noget som at snakke sådan her, og lige sige videospil en gang imellem. Det gør jeg ikke. Jeg siger bare videospil. Jeg skal faktisk bare spille. For jeg siger bare game. Jeg skal bare game. Game og have det godt. Men, ej, det er så dårligt. Jeg er så dårligt til sådan noget her. Det er helt vildt. Fuck. Og jeg sidder også på kagen nu. Jeg hader det. Jeg fucking hader at glo på mig selv. Det er det værste, jeg ved. Men det er jeg nødt til nu, så jeg må bare sluge. Ja. Yeah. I kunne sige noget klamt nu. Hvor skal I sige, han bare måtte sluge? Nogle gange, så skal man lige være mand, og så skal man bare sluge. Så det gør jeg nu. Og synker også lige en gang. Og så siger vi... Jeg ved fucking ikke, hvad... Hvad der skal til for, at man sådan kan have indflydelse. Hvor stor man skal være. Om det har nogen betydning, at jeg gør noget. Hvis det har, så vil jeg gerne have det at vide. Og ja, og igen, jeg vil gerne kunne hjælpe alle, der spørger, om jeg ikke lige vil sige deres navn i video. De få, der spørger, skal lige hurtigt, jeg skal lige, alle dem, det er de få. Der er ikke ret mange, der spørger mig, men dem, der spørger mig, jeg vil gerne kunne hjælpe dem, men alligevel, så føles det bare så underligt, fordi jeg ikke er stor på YouTube, men i buksen. Kun i buksen. Damerne spørger, så er det i buksen. Men jeg er jo ikke en big YouTuber, motherfucker. Jeg er bare sådan en lille nørd. Jeg er sådan en lille gamer-nørd, der sidder og har skjort på, og ser fucking åndssvagt ud. Hvor er det dumt, mand. Og så sidder jeg bare og slapper af, og har det fedt. Og chiller, og lige om lidt, så reklamerer jeg mega hårdt for noget, jeg rigtig godt kan lide. Jeg er mega Metallica-fan, men det er også lige bare. Men jeg kan ikke gøre den forskel, som Brian og Fisken og Slow nu, i hvert fald. Jeg hænger fast i min ledning. Og Giggs og... Mikkel og Benny og de andre faggots. Jeg kan ikke gøre ligesom de kan, okay? Jeg kan simpelthen ikke gøre som de kan, selvom jeg virkelig gerne vil. Jeg vil virkelig gerne kunne hjælpe folk og bare sige, hey, ham der, han er nice. Jeg prøvede at gøre det med Ratio. Så kender ham Ratio Gaming. Nej. No. Det var sådan en intro til ham. Og der prøvede jeg sådan rigtig meget virkelig at fortælle ham, kom nu mate. Kom med ind i det community, jeg er sådan blevet hed ind i. Fordi det er fedt, og det er hyggeligt, og det er mega chill. Men han er lidt kleinet, og sådan er det. Og jeg prøvede så alligevel at sige, okay, så må jeg lige være bedre til lige at få featured noget af hans shit. Sørge for lige at få nævnt ham i nogle videoer, få lagt noget link til ham, få liket nogle af hans videoer. Selvfølgelig, jeg liker ikke noget, jeg ikke synes om, men jeg kunne godt lide det, han lavede. Så jeg likede det meste af det, han lavede, og skrev også en kommentar i nyerne af, og håbede på, at det kunne hjælpe, men... Det gik sgu ikke rigtigt. Så derfor så... Ud fra det konkluderede jeg bare, at det er bare ikke noget, vi bare kan gøre os lidt mindre YouTubere. Og det må de store også... Altså, I har også selv været små, så I forstår vel også godt, at det kan være svært for os mindre YouTubere at tage fat i nogen og så bare sige, hey dig, du skal bare vokse nu. Vi kan ikke speed up den proces. Og det er klart, der er mange, der spørger om shoutouts, fordi at de ser, at det virker, og de tænker, fuck, det skal jeg også have. Det er ligesom en computer. Altså, folk stræber efter at få den, fordi den er fucking god, ikke? Det er jo det, der er. Men det er kun de rige, der kan købe den, og så sidder de bare, kom nu.
giv mig nu bare en computer. Kan jeg ikke få en af dig? Du er fucking rig, du har så meget, og du kan hjælpe mig sygt meget. Og det er det samme, tror jeg, de føler lidt, når de gerne vil have et shoutout. Og det er jo ikke for at være nar, at de beder om et shoutout. Det er ikke for at sige, se mig. Det er fordi, de siger, jeg synes, jeg laver noget godt, jeg lægger energi i det nogle gange. Jeg er med på dig, Fisk, at der er mange, der ikke gør, som bare skriver, tjek min kanal, og så er det bare lort. Jeg forstår det godt. Det er godt. Det er godt følge i. Men nogle af dem, der gør, som så bliver overset, det er også ærgerligt, ikke? Og der kan jeg ikke gå ind og tage fat i dem og sige, mine små børn, kan du vokse lidt? Her tager en svamp, det virker på mig. Det kan jeg ikke, og det er fucking ærgerligt. Jeg vil gerne kunne det. Hvorfor så meget sky her? Fordi der er mørkt herovre. The darkness. Så ja, og det her bliver også bare unedited. Jeg klipper lige det i starten, fordi OBS den fucker, når jeg skal starte den. Og smider en outro på, bare fordi det kan jeg godt lide. Det er sådan en ting, jeg har. Det kan jeg godt lide, så bliver jeg glad. Så det har jeg også på. Men jeg tror, det var det. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg mere skal sige. Altså, det, jeg deler Briens mening, og synes, det er fedt. Og jeg synes også, at det danske community er blevet rigtig, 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 rigtig godt. I den forstand, at det hjælper hinanden rigtig meget, og er godt til at opveje folk. Og Fisken, han snakker ikke så meget med ham. Faktisk slet ikke. Han ved, hvem jeg er, tror jeg. Han siger i hvert fald, hej Fisky, din grimme lille B. Eller et eller andet, når John er en stream og sådan noget. Han er sgu flink gut. Og hver gang jeg har mødt ham inde på, på Rus-serveren, så er han også været sådan, nej, nej, det er Fisky, hej. Så er han glad og sådan noget. Det bliver jeg glad for. Men sådan bliver jeg glad, når alle reagerer. Ikke kun, hvis det var Fiske, Mikkel eller Gex eller whatever. Også hvis det er de små, der sådan reagerer. Nej, det er Fisky. Selvom de ikke vidste, hvem jeg var, før de havde mødt mig inde på serveren. Så bliver jeg også glad. Jeg bliver altid glad, når jeg bliver greedet, uanset hvem det er. Og det er rigtig rart. Og jeg greeter også selv folk sådan, fordi... Fanden er det snor her, det er hår. Fuck, mærkeligt hår. Men stop, Fisky, fortsæt. Kom nu. Satan. Jeg bliver også rigtig glad for at sige sådan til folk og komme hen sådan, hvad så? Og være sådan lidt happy, og ligesom trække dem ind, i stedet for, jeg kan ikke tage, når folk de er udenfor. Jeg hader det. Og jeg har det også sådan, når jeg står socialt i en kreds med nogen, hvis vi er en gruppe, der kender hinanden, og står to, der ikke kender nogen som helst, og de kender engang hinanden, og de bare står. Det kunne være fedt at snakke med dem, altså bare fordi, de ser ud til, de hygger sig. Det gør de. Alle vil jo gerne være med, når det er fedt, og når det er sjovt. Det er da klart, alle vil have en del af morskaben. Det er da altid federe at være den, der sidder og griner af joken, end at være den, der er joken. Jeg er tit joken. Det er okay. Min kammerat Rasmus er altid joken. Nogle gange er jeg med. Det er derfor, jeg er tit også joken. Og det er også finere. Det er okay at være joken, gammel. Men det er fandme ærgerligt. Det er federe at være med til at grine af joken. Det er altid sjovest at forstå joken og være med i joken. Og derfor så er det... Men det kan også være svært. Hvis vi lige skulle samle 300 mennesker, alle sammen på en specifik server. Ja, en rimelig stor teamspeak server, og det bliver rimelig meget larm. Og alle ville bare sidde, slow, Fisk, Mikkel, Gex, Brian, bang. Og så ville lige være en enkelt Fisky, og så ville bare blive kicket for at sige sådan noget lort. Ja. Men jeg, den opmærksomhed, jeg fik fra Fisk, synes jeg var rigtig fed, og han har også delt mig en gang, og det er jeg sindssygt taknemmelig for, så, og jeg har slet ikke, jeg tror, jeg sagde det i en video, men ikke så personligt, som hvis jeg lægger mig frem her, så siger jeg, Fisken, mange tak skal du have. Det betød meget for mig, og det gjorde mig glad, så jeg håber, at den her lille tak, jeg lige lavede her, kunne gøre dig glad. I love you, Fisky boy. Du er et dejligt menneske. Fisken er sød. Og jeg kan godt lide Fisken, han har givet mig noget opmærksomhed, og han er så glad, når jeg møder ham, og jeg har også spillet CS med ham, og... men det kræver også, at man ikke kommer ind og fanboy. Der er ikke noget værre end en, der kommer ind og stiller 40 spørgsmål. Altså, det, jeg bliver sindssygt bare to spørgsmål, der sidder bare sådan, min hjerne skal lige følge med. Gider du stop? Rolig, rolig. Kan du ikke sende en mail? Fordi jeg kan ikke abstrahere her nu og svare på sådan noget. Og det er også fair nok, at man ikke gider det. Jeg tør heller ikke bare bringe folk ind, fordi jeg er bange for at blive bombarderet med spørgsmål. Ligesom fordi jeg er så lille. Jeg aner sgu ikke, hvordan folk skal reagere på det. Det der mongolagtigt, at jeg får spørgsmål, det giver ingen mening. Jeg kan slet ikke fatte det, at der er nogen folk, der sidder og synes, jeg er nice. I mit hoved, der fungerer det slet ikke sådan. I mit hoved, der er jeg bare, hej. Der er jeg bare brain dead. Der brainfarter jeg bare. Der fortsætter det. Det er bare sådan en hør med brainfart, der bare flyver gennem luften, når jeg er i nærheden. Fordi at jeg bare ikke fatter en skid. Og sådan det, det er ikke alle, der forstår det hele. Og jeg går ind for logik, og nogle gange så er jeg bare det mest ulogiske menneske på jorden med mine forklaringer og sådan noget. Og det er også fred at være med. Jeg er ikke kommet her for en kont. Men jeg kan godt lide at være det. Men Fisk, han er en rigtig dejlig gut. Og
og jeg vil give ham selv ret, nu sagde han det selv, at han er i gang med det projekt, som Brian lige har snakket om, og det er han. Det vil jeg give ham ret i. Så, og jeg ved, fordi jeg kan se, at fisken er også subscriber på mig. Det kan jeg se. Jeg ved ikke, om han ser mine videoer. Fordi jeg har også, jeg har subscribet på 74. Og jeg gider ikke at sidde og rydde op i det. Det er jo for meget arbejde for min hjerne. Det magter den da ikke. Ikke når jeg bruger 11 timer i dag på min skole. Så gider jeg overhovedet ikke sidde og sortere det. Så jeg får rigtig meget junk. Og noget af det, det får jeg slet ikke. Altså, der er mange gange, hvor jeg er sådan, fuck, fisker lagt 4 videoer op, dem har jeg misset. Fordi YouTube bare er lort, og ikke har givet mig det. Og det er ærgerligt, for nogle gange så misser man rigtig godt. Så jeg begyndt at holde mig selv rigtig meget opdateret på fiskens videoer. Men fisken er fucking hands down good, og jeg havde sådan lidt med slow i starten, og så kom jeg ind på rustserveren, og jeg kom på Teamspeak med ham og Soda og Foxy og Frosty. Og han var herreflink, og Frosty er også en af dem, jeg sådan har snakket lidt med herinde af, og vi skriver lidt på en anden video og sådan noget, og han er det er også en af de mest jordnære cool mennesker, jeg kender hende fra, og Terp Martin, han har så meget at se til, så det er tit for ham, det klipper og sådan noget, og det er samme med mig, og det er fucking ærgerligt, fordi vi vil gerne. Men både Foxy var nice, og Frosty var nice, og Slow var, der blev jeg positivt overrasket, og det er også derfor, jeg ikke vil, jeg siger ikke noget om folk, før jeg lige har snakket med dem. Medmindre de kommer med noget åndssvagt og siger noget åndssvagt, så kan jeg godt finde på lige at lave et svar, eller kommentere på det, men ikke i den forstand, at jeg vil angribe folk, for det er ikke min mening. Men det er det igen. Han har også bare været sådan en, der lå og ventede på at blive opdaget, og man ved ikke, at man er det. Jeg ved ikke, om jeg er det. Det kan også være, at jeg ikke er. Who knows? Det er ikke noget, jeg bryder mit hoved med. Undskyld, jeg slår på headsetet. Jeg er ikke vant til, at jeg har mikrofon her. Det er siden min, og den her ser åndssvagt ud, men det er for jeres skyld, for ellers så lyder det virkelig åndssvagt. Det er et virkelig lortet lyd. Så bare vær glad for, at jeg gider at sidde og glo på den her fucking lortet gulvsvamp, som jeg heldigvis ikke brugt endnu til gulv. Men den har jeg så sat på her, som sådan en potfilagtig, og den virker utrolig godt, trust me. Det kan godt være, at det lyder lort nu, men så bare vent til, hvis jeg tager den af, så dør jeg, så skidt jeg headset af. Jeg gør det, jeg tør ikke. Så skal jeg til at betale erstatning for headset, det går ikke. Men Slow var en rigtig flink gut, og derfor mener jeg også, at det kan, at det er noget, man hurtigt kan se sig lidt sur på, måske at folk bliver hjulpet op. Og det kan jeg også godt selv gøre, men det er måske bare human nature, at man sådan envier folk en lille smule, og det ved jeg godt, det skal man ikke, men man kan jo ikke være med at være lidt jelly. Altså, det er jo ikke, for fanden, we're only human, ikke også? Altså, vi er ikke i kontrol over, hvordan vi har det, eller hvordan vi føler det. Vi kan gøre noget for at hjælpe på det, men det er ikke noget, vi er direkte i kontrol over. Følelser, det bestemmer selv, hvad de vil. Så derfor så, at jeg var lige inde ved det, og det var sådan, at det, men han er skide flink gut, og han kom hen, og så indvist, og så sagde han et eller andet, og så sagde jeg bare, slow. Fuck it, sagde han så. Jeg vidste dig, altså, hvordan det er, altså, fuck nej, man kan høre det på din stemme på lang afstand, jo. Og så spurgte han, og snakkede lidt, og sagde, om jeg er ude at tjekke, du er mens jeg streamer, om jeg er ude at tjekke, om der er nogen, der hacker, og så pegede jeg om direction af en, som vist også blev bandet bagefter. Men han er hands down flink fyr, ligesom Fisk og Frost og alle de andre. Jeg skulle slet ikke gå i gang med at nævne navn, fordi jeg kunne blive ved, og det er bare dumt, fordi så misser man nogen, så sidder de og, godt ved, de bliver nok ikke sure, men så sidder de lige sådan, ej, det var jo, han ikke lige nævnte mig. Men der er rigtig mange, altså. Og Terp Martin er også en af dem. Sikker mig at nævne ham, fordi Terp Martin var en af dem, der hævde fat i mig i starten. Og hjalp mig godt i gang. Og gav mig motivation og viste mig the way to YouTube i starten. Og så jeg selv udviklet over i egen stil og kører det. Og jeg tager også input fra folk. Det er okay at låne. Det er okay at låne. Og hvis folk spørger, så er det også okay, at man svarer, det har jeg for ham der. Så er det cool, så er man fandme nice, hvis man også kan give fra sig, at det, jo, det er ikke min idé, mand. Men jeg har lånt den lidt her, fordi jeg synes, det er en god idé. Og så kan du sige, men ham her, det var ham, der fandt på den. Prøv lige at kigge på ham her, ikke? Det er også en god måde. Lån ting for andre og give credit til dem, fordi så kan der være nogen, der opdager det, som ikke vidste, det var der. Det er sådan noget med at dele ting, alting, også ticket, let's play, del det. Det er også derfor, Minecraft er fint nok, at man har en, der har kaldt sin serie et eller andet, og en, der har kaldt sin serie det samme. Det er også okay, fordi så får man delt det der, og når folk søger på det der, så kommer der en video op for mig, eller for Fisken, hvis vi har lavet en let's play, der hedder det samme, eller Slow, eller Martin, whatever. Så, ham der, han har også lavet noget med det der, jeg godt kan lide. Big Ted 7 Let's Play, det er altså en god Let's Play, den der. Og han har også lavet Carl Kok 8, mand. Kraftede mig ind og se det lort. Altså, det er sådan noget, der også skal gøre, at man deler. Men der er mange små ting, man kan gøre. Sikkert også ting, jeg ikke nævner her, hvor jeg så tænker, jeg glemmer du vist nok lige, at man også lige kan prøve din trompet.
Og til fisken, det hedder trut i egen trompet. Eller trut i eget horn. Men jeg kan godt lide det. Trut i eget røv. Trut i eget røv, den er meget god. Så bare bliv ved med det. Det vil jeg sige fra nu af op i skolen. Ikke for at trut i eget røv, men... Men det var alt, tror jeg. Jeg tror, jeg fik dækket det, jeg ville. Og jeg er rigtig dårlig til sådan noget direkte på her, hvor jeg kan forberede mig. Men jeg vil med vilje ikke forberede mig, fordi så bliver det sådan noget, jeg bare sidder og læser op af et manus. Og så på punkt 468 vil jeg bare lige sige, at det... Det går ikke, det bliver kedeligt, det er lort, og det gider jeg ikke. Jeg vil hellere bare have det raw and cut, og så får I det her. Og så kan I tage det, som I har lyst, og I kan opfatte det, som I vil. Men hvis I er uenige, eller deler mening, hvis I bare har et eller andet input, det behøver ikke engang være særlig meget, bare en lille smule, og så fortæl mig det, fordi... Jeg brænder fucking for at vide, hvad fanden der foregår ude i verden. Jeg kan godt lide det der med at have sådan en almen viden omkring alt og alting, og det er fucking svært. Så derfor så har jeg brug for jer selv til lige at give det input. Og hvis du ser det fisken, så vil jeg også gerne høre, hvad du synes om det her. Og hvis Brian, du ser det, så vil jeg også gerne have noget feedback. Det var nice. Eller hvis der... Nu skal jeg ikke nævne de der YouTuber, det lyder mærkeligt. Bare en eller anden, alle sammen, giv mig noget feedback. Så vi kan se, hvad virker, hvad virker ikke. Hvad er en god idé, hvad er en dårlig idé. Skriv, hvad jeg har nævnt, I synes er en god idé, hvis jeg har givet nogle idéer, det kan jeg ikke huske. Hvor lang tid jeg sidder her og sagt det her, det aner virkelig ikke. Min kaffe vil blive kold, det er lidt lort. Men jeg cutter den her, så jeg har det godt. Så vi ses igen. Og I må holde jer mundre og håbe på, at jeres glorious day i YouTube snart kommer. Så vil jeg nemlig gøre det samme. Og jeg savner fisken, jeg savner soda, og jeg savner Frosty, og jeg savner Foxy, og jeg savner Terp Martin. Og alle de drenge, som holder min motivationsfaktor i top på YouTube. Og har delt mig en masse gange. Og har været nogle rigtig gutter mænd, og altid er flink, når jeg joiner en TeamSpeak. Og altid er glad, når jeg kommer ind i en Skype-samtale eller joiner en server. Tak skal I have. I gør det til en fornøjelse at være YouTuber, selvom man er en af de mindre. I må også have det fucking godt. Til vi snakkes igen den anden dag. Forhåbentlig snart. I'm out. Nå ja. Goodbye.